Hallo Samuel, stop for det surlo sgu da. Ting de sker, når man tager sig en stener. Man oplever nogle fucked up problemer. Pludselig er man hjemme, så havner man hos Peter. Ting de sker, når man tager sig en stener. Slap lige af med den hængerøv. De hænger så langt ud, jeg knap nok kan løbe. Da hvis lige spændende, du har glemt at købe. Spilder penge og kører i denne taxi. Eller kører rundt på Samuels Maxi til pilsner oppe i, det kan vi lide. Det spilder penge og kører. Er det solo? Samuel og Blix laver syg musik. Når de keder sig, synger de godt i en mik. Alt for god til skole, tykker på gajol. De finder det sjovt at gå nok på kørestol. Okay, Samuel, det er nok. Ja, hygge os.